Lille Jan, ja. Lille Jan. Det er lille Jan, ja. Lille Jan, hun spiser ris til aftensmad. Biografaktiviteter og andre underholdningsmidler, det er det, de hellere vil have. Ja tak, det er lille Jan, hun kan godt lide at svømme i en svømmehal. Ja. Lille Jan kunne godt være en mand, ja. Det er lille Jan, og det er lille Jan, og det er lille Jan. Lille Jan. Der er mange trusler for, at vi på svømmehal. Lille Jan har en lille lange mand, ja. Babul City i Herning, det er ikke godt for svømmehallen. Nej, det er pure her, ligesom Lilian. Hun kan godt lide at svømme i en svømmehal. Og sutter tissemand. Hun er en mand. Hvis du tisser i vandet, så bliver det rødt, og det er ikke særlig godt, fordi hun kan ikke lide alt det der rødt vand. Nej, Lilian, hun kan godt lide at svømme i en svømmehal. Katrine, hun kan ikke lide at gå i vand, fordi hun har en tissemand. Hun er nødt til at gå ind på vandet, og det kan hun ikke så godt lide.